Jeg sætter mig selv i spil. Jeg skubber på. Modstand. Finde balancen. Måske gå der, hvor ingen har gået før. De første usikre og nervøse skridt. Jeg tager små skridt, men det kan have en stor betydning. Jeg bliver sat i nye og fremmede rammer og situationer. Jeg træder i karakter. Jeg bevæger mig opad. Jeg skaber nyt. Ideer til at sammensætte på nye måder. Vær med til at give nyt liv til det kendte. Stille mig som en søjle. Modets søjle. Der bærer. Løfter andre mod nye muligheder. Stå sammen med andre og finde fælles rytme. Finde inspiration og skabe bevægelse. Jeg får mod til at række ud. Kraft til at forandre en hel kultur. Små handlinger, store tanker, en samtale. Mod til at samle naboer, skoler, klubber, byer, lande. Mod til at ændre min omverden. Der er stor kraft i mod. Selv det lille hverdagsmod kan have stor påvirkning og skabe vej for forandring. Nyt liv og spirende tro. Mod i mig er dig, Jesus, min modkraft.